Nu skal jeg vise jer, hvordan I laver en fin boleo. Det kunne for eksempel være til en konfirmand, hvor man lige har brug for at skal have lidt hen over skulderen. Her har vi strikket et stykke i denne her fine lace fra langjern. Det er en ultrafin silkemohair, der er 310 meter på. Vi har strikket det her stykke med muslingemønster først. Et glat stykke, hvor der er en lille retstrikket kant. Og så slutter vi af med muslingemønstret igen. Og det skal simpelthen lige syes ganske lidt. Jeg folder det på den lange led, sådan her. Og så skal vi have syet det sammen. I det stykke her, hvor der er muslingesøm, så skal det stå åben her, som bliver hen over ryggen. Og det sidste stykke her ved muslingemønstret. Det er vi klar til at sætte i maskinen. Jeg har sat mig her ved en Pfaff Quilt Expression 720, og jeg vil bruge en zigzag søm til at sy sammen med. Så jeg vælger en zigzag, en helt almindelig zigzag, men den skal være noget smallere. Stingbredden her er 4 mm, den sætter ned til 1,5, og stinglængden den skal have nogle ordentlige trav, når den skal sy i strik op på 6 mm. Det er min yndlingssøm, når jeg syr strik sammen. Og når man har en yndlingssøm på sådan en maskine som Expression, så kan man jo gemme den, så man har den til næste gang. Så jeg trykker på det lille hjerte, og så vil jeg gerne have lagt min søm ind her. Så her har jeg alle mine yndlingssømme. Så næste gang, vi prøver lige at tage en lige ud. Så næste gang, vi skal bruge vores strik zigzag søm, så går jeg ind i sømvejledningen, og så har jeg min hjertesømme, de ligger herude. Der er mine favoritsømme. Og så kan jeg vælge min yndlingssøm igen. Så har den med det samme de rigtige indstillinger. Det var bare lige sådan en lille fif til de her elektroniske maskiner. Der er rigtig mange af Pfaff og Husqvarnas maskiner i mange prisklasser, der har hukommelse. Så det er en god idé at udnytte. Ellers så har jeg helt almindelig god kvalitets polyestersytråd. Og jeg har en almindelig 80'er universalnål i. Jeg har slået overtransportøren til, og så skal jeg så sy den her zigzag søm ude i den yderste kantmaske. Og jeg har min ende her, som ikke er hæftet, den får jeg bare lagt med oveni, så der bliver syet hen over den ende. Så ind under her med strikken, og så laver den lige et lille hæft. Sådan der, så er vi på vej fremad. Når jeg lige har taget nogle få sting, så holder jeg lige med nålen nede. Sådan her, så jeg kan få min ende med ind foran nålen. Sådan. Og så kommer jeg simpelthen til at lave zigzaggen hen over min hæftede ende. Og så skal vi så sy op til vores muslingesøm, påfuglesøm eller mønster, eller hvad vi nu kalder det. Når den stopper, altså går over i glasstrik, så er sømmen færdig. Men lige inden for den allerførste maske. Og den her åbne zigzag gør, at sømmen den bliver elastisk i det håndstrikkede. Noget vi op til, hvor muslingemønstret slutter. Sådan her. Så har vi altså en fin, glat søm, og helt næsten usynlig er den syet sammen. Når vi skiller den ad her, så kan man faktisk næsten ikke se, hvor sammensyningen er. Så det er den samme procedure her i den anden side. Jeg syr ude for kanten af muslingemønstret og op til det glatstrikkede. Først lige et par sting op, inden jeg lægger enden, der skal hæftes med ind. Beder den om at stoppe med nålen nede, sådan der. Oh, undskyld, kameramand. Sådan der, lige sådan en 3-4 cm syr jeg henover, inden der skal hæftes.
Sådan der. Så kan vi klippe vores garnende af. Og så vil jeg faktisk lige tage dampstrygejern og så dampsømmen ganske let, så den falder på plads. Og så skal vi så vende den rundt. Og så får vi altså en fin kant her. Vi skal lige have klippet vores sytråd af også. Sådan her. Så nu har vi altså et rør med muslingemønster, glatstrik med retstrikket kanter og muslingemønster her i den anden side. Og hvis ikke man er til at strikke sig noget, så er blonden her for eksempel, altså en færdiglavet blonde, og især nogle af dem med tunge kant, den er lige så fin at bruge til samme helt enkle model. Og hvordan kommer den så til at sidde? Sådan der. Så har man lige lidt lunt ud over skulderen på en rigtig fin måde, og den sidder glat her hen over ryggen. Det er da bare enkelt. Så se at komme i gang med strikkepindene, hvis det er til konfirmationen her i det her forår, I skal have lavet en fin lille boleo. God fornøjelse.